Bakken fløjter, det er nummer 53, Simon. Også en af de folk, som har kørt rigtig meget freerider også, så hvorfor er han her til blandt nogle af de bedste hjemme i Danmark, i hvert fald Simon Hvidt godt på vej nedover. Det er interessant, det der sker nu, hvis han har tænkt sig at gøre et eller andet derude. Derude på vores højre side. Sådan, men godt, Simon. Han overraskede mig lidt den anden dag. Jeg troede faktisk ikke, han var blevet så dygtig, som han er i år til at stå på ski. Han kører fremragende, og det er altså Simon Hvidt, vi har dem nu. Kører på en piste, så er det i hvert fald kun lige for at komme over på den nærmeste bar, ellers så bevæger han sig ud i overbevisen konstant, og der er Simon Hvidt. Jeg tror, at